Kometen kommer. Mommy! Hvad er det, du graver efter? Jeg troede, du skulle ned på stranden. Det skal jeg også. Er det en, du skal plante i mumimors bed? Mhm. Farvel og tak, mumimor. Jeg kommer snart igen. Tag du bare en lang ferie, Mømle. Vi skal nok passe godt på lille My. Mange tak, mumimor. Hvad laver du, lille My? Se, mumimor. Det her ville være en perfekt tæbeskål til mig. Jeg skal desværre bruge den i mit blomsterbed, min ven. Nå, er det der et blomsterbed? Ja, når det engang bliver færdigt, kommer der masser af flotte blomster i det. Nu driver du ikke de rare mumier til vanvid, vel, lille My? Tror du virkelig, jeg kunne finde på det? Ja, lille My, og ikke kun mumierne, hvem som helst. I Mumidalen er der skønt at være. Det er det allerbedste sted på jord. Måske så er folk her en smule sære. Men spørger du mig, så gør de ikke spor. Sommerne i dalen, de er varme. Og havet, de er blåt og klart og sandt. Pas nu på! Stil har sin helt specielle charme. Nej, men det kan man jo finde ud af. Og bor man her, så har man faktisk alt. Solskin, stormvær og slud. Ingen i dalen, de lader sig slå ud. Solskin, stormvær og slud. Altid lidt tid til et gæstebud. Her er mange sjove ting at lave. Børnene går tit på eventyr. Dalen er for dem en herlig gave. Fyldt med skønne træer og søde dyr. Det er jo en rigtig gråhoppe. Så en dag begyndte det at regne. Og vandet plaskede ned med voldsom gru. Ingen kunne komme nogen vegne. Og hvad der skete, skal du høre nu. Solskin, stormvær og slud. Jeg har fundet en perle. Ingen i dag. Hallo! Solskin, stormvær og slud. Men jeg siger ikke, hvad det er. Sniff siger, han har fundet noget fantastisk. Ja, men hvem siger, at vi synes, det er fantastisk? Det begynder vist snart at regne. Nå, du er blevet færdig med dit blomsterbed, mumimor. Ja, kære, børnene hjalp mig med at finde en masse flotte skaller. Jeg er også blevet færdig med broen. Hvor herligt. Mumifar, vi har fundet en perle og en flot grotte. Det var mig, der fandt grotten. Ja, men det var også der undersøgte den. Du var alt for bange til at gå ind. Nej, vel, hvor jeg ej. Jeg er meget glad for, at vi er kommet til at bo i den her dejlige dal. Ja, det er et skønt sted, og du har lavet et meget flot hus. Ja, ikke rigtig vel. Er det meningen, vi skal bo her altid, mumifar? Synes du da ikke om det? Jo, men mumimor og dig har jo været rundt i verden. Det har jeg ikke. Sig mig, er du allerede færdig med at spise, Sniff? Nej, jeg skal bare ud og have noget mere. Utroligt. Et virkelig smukt eksemplar. Det er en meget fin gave, min kære.
Mange tak, min søde mumitrol. Men jeg tror nu alligevel, jeg gemmer den til dig. Hvorfor det? Fordi der måske en skønne dag inden længe kommer en, du virkelig gerne vil give den perle til. Mener du en pige eller sådan noget? Ej, nu må du altså holde op. Du mumi. Ikke for noget altså. Men jeg kan vældig godt lide perler. Det banker. God aften. God aften. Mit navn er Bissam Rotter, og jeg er filosof, og jeg vil lige pointere, at mit dejlige hus revnede, da de byggede deres bro over floden, hvor jeg har boet siden min barndom. Ikke fordi det betyder noget for en filosof, om man har et hus eller ej, men selv filosofer bryder sig nu ikke meget om at blive gennemblødt. Forstår de det? Det må de meget, meget undskylde. Jeg vidste skam ikke, at der boede en ægte filosof nede under broen. Det er en stor ære. Kom indenfor dem, så skal jeg få min kone til at rene seng til dem. Det var kun et hul, men jeg var glad for det. Ikke fordi det betyder meget for en filosof, om han er glad, altså. Ikke værst. Det er som om, at der har været noget meget underligt i luften her på det seneste. Har I også mærket det? Nej. Det er måske også kun filosofer, der mærker sådan nogle ting. Men det er som om, det trækker i ens hjerne hele tiden. Som om nogen vil suge den helt ud. Mm-hmm. Har du mærket noget, mumimor? Nej. Hvad så med den der regn? Regn? Ja, I vil da ikke kalde det her nogen almindelig regn, vil I? Jeg kan ikke lide regn, der ikke er almindelig. Regn er vel regn, herr Bissam Rotte. Den her er måske bare lidt vådere. Så siger vi det. Hvor skønt. Det regner ikke mere. Hvad sker der? At være eller ikke være? Herr Bissam Rotte! Hvad er der sket? Hvorfor er alting så gråt? Du skal ikke bekymre dig om noget, du alligevel ikke kan gøre noget ved. Men hvor kommer alt det sorte støv fra? Vil du virkelig vide det? Ja. Det er rummets sorte støv. Er det rummets? Ja, et dårligt varsel. Det lyder højst natværdigt. Herr Bissam Rotte siger, det er sort rumstøv. Sådan noget sludder. Sod kommer der fra ild. Filosofer ved jo ikke noget om dagligdags ting, men han skulle ikke have skræmt mumi sådan. Nå, så du blev bange? Næh, ikke rigtigt. Det går herr Bissam Rotte på, at han har mistet sit hjem. Han vil bare ikke indrømme det. Kan du ikke bede ham om at tie stille, hvis han ikke kan tale om noget rart, kære? Jo, det skal jeg nok. Men, ved du, hvor han er? Han sagde, han ville studere terrænet. Skøre kvindfolk! Som om det hjælper at gøre rent. Dumme dagerne, og katastrofen kommer. Ikke at det betyder noget. Hør her alle sammen, snart vil det hele være forbi. De er vist alle sammen stået op. Den her sukkerskål er solen, og de her småkager er stjerner. Og den her lille bid, jeg brækker af, er jorden. Den fylder ikke meget i det store uendelige kosmos. Det må da stoppe et eller andet sted. Nej, det fortsætter bare i det uendelige, selvom man nok skal være filosof for at forstå det. Og så er det helt kulsort med en forfærdelig masse væmmelige sorte huller i. Det lyder sandelig ikke ret. Jeg er sulten, mumimor. Der er også andre solsystemer, men de ligger helt derovre.
Er der mange af de der systemer? Ja. Der er så mange, som man ikke kan tælle dem. Så en katastrofe på vores lille latterlige planet betyder intet som helst. Men jeg tror ikke rigtigt, at vi mumier interesserer så forfærdeligt meget for andre solsystemer, her Bissomrotte. Hvor typisk for folk, der ikke har studeret filosofi. I tror måske endda, at der er en mening med jeres liv. Hvad må det bliver for en slags katastrofe? Jeg vil slet ikke have nogen katastrofe, når jeg lige har fundet en grotte. Et observatorium? Ja, jeg har hørt, at der ligger et op i de ensomme bjerge. Tror du, de deroppe ved noget om katastrofen? Det tror jeg da. De har et kæmpe stort teleskop, hvor de kan se millioner af stjerner og ting. Også de sorte huller? Hvordan kan der måtte være huller i ingenting? Du må hellere tage dig op og finde ud af det. Må jeg tage alene? Ja, min dreng. Jamen, jeg vil med dig. Jeg tror, det er for langt for dine små ben, Mys. Måske er de små, men de løber i hvert fald hurtigere end Mumis. Hvad med dig, Sniff? Jeg får bakken til at tage med. Nej, lad være med at lægge ord i munden på mig. Jeg er aldrig bange. Jamen, så lad os da se og komme afsted. Pas nu godt på jer selv. Og have det sjovt, børn. Er der langt op til de ensomme bjerge? Dit fjolle hoved. Vi har ikke engang gået en time endnu. Hvor må solen er henne? Jeg har ikke set den hele morgenen. Vi behøves den heller ikke. Jeg ved, klokken snart er 12, for jeg er dødsulten. Prøv lige at se en masse her til fnatter. Hvor må de skal hen? Nu bliver det snart mørkt. Ja. Jeg er træt og sulten. Jeg vidste ikke, de ensomme bjerge lå så langt væk. Jeg er lige glad med det dumme observatorie. Nu slår jeg altså lejr lige her, gør jeg. Nå. Kom nu bare lidt længere. Jeg kan ikke gå længere. Jeg har vabler og ondt i benene, og jeg svimmel. Og... Det er observatoriet. Ej, din torskepande. Det er jo bare tæt. Der er lys i det. Og mad måske. Der er en, der spiller mundharpe. Bare han ikke er farlig. Hallo? Hallo? Når I også ude at rejse, hva'? Har I noget kaffe? Ja, selvfølgelig. Dag, dag. Ja, jeg hedder Sniff. Og jeg hedder Mumi. Jeg hedder Lille My. Og jeg hedder Mumrik. Bor du her helt alene? Ja, jeg bor lidt her og lidt der. I dag bor jeg her. Men det er ikke godt at vide, hvor jeg er i morgen. Vi er på vej op til observatoriet for at få noget at vide om den store katastrofe. Ja. Jeg har godt hørt noget om en eller anden komet. En komet? Ja, det er en brændende stjerne med en lang hale, der suser igennem det tomme, sorte univers. Den gemmer sig altså bag den der tykke, grå sky deroppe. Ja. Det er en enlig stjerne, der er blevet tosset og styrter rundt i hele verdensrummet. Og hvem ved, måske rammer den jorden. Hvad sker der så? Jeg tror, man ville ønske, man var et andet sted. Hvad mener du med det? Jeg tror, en komet er noget ret så tungt noget. Mener du, at den måske rammer om mig? Hvordan kan det være, at du ved så meget mere end herr Bissomrotte om alting? Fordi herr Bissomrotte bor i et hul. Jeg rejser rundt og taler med en hel masse folk. Er der nogen, der vil have mere kaffe? Hvornår rammer den jorden? Det tror jeg, du må tale med astronomerne om. God kaffe. Tror du virkelig, at den kommer? Jamen ikke lige med det samme. Ved I hvad? I kan sove i mit telt, hvis I vil. Og så kan jeg gå med jer op til observatoriet i morgen. Pas på, Sniff. Der er fyldt med løse sten. Hvorfor siger du dig ikke lidt bedre for at klods med jorden? Bland dig udenom. Måske overlever jeg, indtil kometen kommer. Du ville garanteret besvime, hvis du kiggede ned. Pas du bare dig selv. Er der virkelig ikke andre veje end den her? Måske.
men det her er langt den korteste. Kom, vi må videre. Tror du, vi når frem i dag? Nej. Der er alt for langt. Brokke, brokke. Herfra bliver det altså smallere og smallere. Ew, jeg gider ikke gå ligesom Stif. Det er den eneste måde, man kan gå på her, og jeg har opfundet den. Jeg tror hellere, vi må holde et lille hvil her. Jeg gad nok vide, hvor snifmund bliver af. Skynd dig lidt, Snif. Du behøver ikke være bange her. Stien er enormt bred. Så vil jeg gå rundt resten af livet, den skvat, Mikkel. Lad mig så lige være i fred. Jeg er så dårlig. Du ved slet ikke, hvor meget jeg lider. Hold du op med alt det piveri, din grædekone. Hvor skal vi så hen nu, Mumrik? Vi fortsætter langs stien. Og så kommer vi gennem en kløft, der er fyldt med smukke granater. Granater? Ja, de glimter så flot i solen. Fantastisk sted. Snif, vi skal hen til et sted, hvor der er fyldt med granater. Jeg vil have saft og ostemad med syltetøj. Ikke nogle dumme, uspiselige bomber. Fehoved, det er ikke sådan nogle granater. Det er ædelstene. Ædelstene? Høj, jeg troede, det var bomber. Er det virkelig ædelstene? Hvor er de? Er der mange af dem? De er over på den anden side af bjerget, men vi skal alligevel forbi, så lad os lige holde et lille hvil først. Er det dine, Mumrik? Ja, så længe jeg kigger på dem, ser du alt, hvad der er smukt af mit, så længe jeg kigger på det. Fint! Så tror jeg, jeg vil kigge på dem først. Skal du slet ikke hvile dig, Snif? Hvile mig? Det er jo ikke nogen badeferie, det her, vel? Jeg stopper garanteret de allerflotteste. Du kan godt tage nogle af dem, Snif, men pas på, det er en meget dyb kløft. Ja, ja. Hvor var jeg altid dum at fortælle ham, at de granater er ædelstene? Det lyser helt rødt. Når du giver, og når du får, så husk på i alle år, at det bedste, man kan få, er en ven at stole på. Er du fattig eller rig, er der en ting, jeg vil sige, at din lykke findes der, hvor dit venskab også er lige død. Hvis det her kun er en drøm, vil jeg aldrig vågne igen. Jeg har aldrig set noget, der glimter så flot. Høj. Bare der ikke var så mange, så vil jeg tage dem med hjem alle sammen. Den her er flot. Ej, den er for lille. Lad mig se. Der er en der. Hey. Ej, den duer ikke. Høj, det her, det er jo helt umuligt at vælge. Høj. Den her ser rigtig flot ud. Høj, hvor er den smuk. Det bliver helt blandet af den. Og hause, det gør smadret ondt. Var det ikke Snif? Stensnif, de er overhovedet ikke værd at blive et for. Jo, jeg slipper dem aldrig. Jeg tror bare slet ikke, det er granaterne, han er ude efter.
Det er Sniff, han vil have. Han er hundesulten. Han får ikke nogen af delene, gør han. Det er mine granater. Slip så, dit store dagendyr, eller jeg skal give dig skærmen. Ja! Jeg er mægtig! Jeg er den største! Jeg kan bare det der. Den bliver bange for mig. Jeg er rig, rigtig rig. Jeg køber alt det, jeg vil. Op med humøret, Sniff. Du skal da være lykkelig for, at du ikke blev ædt af den der øjle. Mine smukke granater. Sådan er det altid, når man begynder at ville eje nogle ting. Jeg kigger kun på dem og tager dem så med i mit hoved, når jeg går videre. På den måde skal man ikke slæbe rundt på en hel masse tunge ting. Jeg kunne have haft dem i min rygsæk, og det er slet ikke det samme kun at se dem. Jeg vil også røre ved dem. Det er da også kun et fjol som dig, der kommer tilbage uden den eneste sten. Jeg havde da aldrig troet, der ville ligge en sø her. Åh nej, lad være med at gynge sådan. Jeg får bare kvalme. Jeg er så dårlig. Så kast dig op. Hold ud lidt endnu, Sniff. Vi er lige straks ved de ensomme bjerge. Er det rigtigt? Jeg kan overhovedet ikke se noget, synes jeg. Hvis det ikke var tåget, kunne du se dem lige så tydeligt. Jeg tror, vi er faret vild. Nej, vi skal bare lige op over tågen. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg vil med. Selvfølgelig vil du det. Sådan noget tåge stopper der ikke bare sådan lige. Jo, det er derfor, de har bygget observatoriet meget, meget højt op på bjerget. Kunne du i det mindste ikke lade være med at tale om det der meget, meget højt oppe? Hvad er det der? Øj, hvor det altså glimter flot. Jeg vil ikke høre så meget som et ord mere om noget, der glimter når. Hvad er det? Det ligner et armbånd. Eller en ankelring. Du godeste. En guldankelring. Guldankelring? Sagde du guld? Det er ligesom et armbånd. Man har det bare om anklen. Jeg ved, hvis det er. Hvis? Kender I snorkerne? De er brors søster. Nej da. Nå, de ligner ellers jer mumier meget. De hedder Snorken og Snorkfrøkenen. Snorkfrøkenen? Ja, en smuk ung pige med flotte brune øjne og en gylden pandelok. En gylden pandelok. Og blomster bag øret. Og den der om anklen. Det er da i hvert fald alt for stor til mig. Hendes bror Snorken er sikkert på vej op til observatoriet for at spørge om kometen. Han er videnskabsmand. Tror du, hans søster er med ham? Måske, men hun er vist mere interesseret i blomster end i kometer. Hun har måske været i gang med at plukke blomster her. Og så faldt ud over kanten. Hvis man falder ned der, bliver man da mest helt flad. Mumi! Jeg klatrer ned efter ringen. Vær forsigtig. Pas nu på, du ikke slår dig, Mumi! Giv mig noget mere reb. Jeg kan ikke nå. Sniff, gå mere ned. Nej, jeg er ballast. Gå du ned, Morik. Kan du klare det, Mumi? Jeg er der næsten. Skynd dig lidt. Jeg kan næsten ikke holde fast mere. Skynd dig. Har du den, Mumi? Skynd dig! Skynd dig nu! Kom så! Kom nu, Sniff, du er snart oppe. Min ben er simpelthen lige så slatne som rød grød med fløde. Jeg er vist ikke nogen eventyrtype. Kom nu, Sniff. Klatter du sammen? I næsten endelig observatoriet. Hvad for en af de der stjerner er kometen? Det ved jeg da ikke. Ved du det ikke? Jamen, du læser da bøger, ikke? Jeg tror, man skal kigge i et teleskop for at finde ud af, hvilken en det er. Hvis man ikke engang kan se den. Altså, helt ærligt. Hvad har vi så travlt for? Hvad, Mumi? Sagde du noget? Ja, sagde. Lad være med at sidde og drømme om den der fjollede finke.
God aften. Er det nu der igen? Gå så væk med den. Jeg har fortalt alt, hvad jeg ved. Jamen, jeg har da aldrig været her før. Du er jo ikke en pige, nej, vel? En pige? Ja, hun var mere interesseret i en ankelring end i kometen. En ankelring? Havde hun brune øjne og en gylden pandelok og en blomst bag øret? Havde hun? Mille Mælkevej! Tror du ikke, jeg har vigtigere ting at spekulere på end tåbelige pigebørn? Min skønne komet er på vej! Du har allerede spildt 34 sekunder af min tid. Jeg bliver vanvittig af alle de useriøse fjolser. Nå, hvad sagde han? En hel masse. Så spidt ud. Han sagde, at snorkfrøkenen har været her, og hun spurgte efter sin ankelring. Ikke igen. Sig mig, har du kukket der, Lotten? Nu går jeg altså hen og spørger. God aften, professor. Mine venner og jeg er kommet for at se deres smukke observatorium. Vi har læst så meget om dem og den komet, de har fundet. Ja, det er vel ikke ukendt for folk. Det siges endda, man vil opkalde kometen efter mig. Hvor herligt! Jeg er sikker på, at kometen ville elske at blive opkaldt efter en berømt astronom som dem. Ja, men det bliver nu en kortlivet fornøjelse. Har du lyst til at se den? Må jeg virkelig gerne, herr professor? Ja, selvfølgelig. Det er et fantastisk syn at se den komme susende imod os som et ildsprudende uhyre gennem det sorte verdensrum. Kan de ikke bare nøjes med at fortælle mig om det? Den bliver større dag for dag. I starten var den på størrelse med en flue, men nu er den lige så stor som et eksprestog. Jeg er ikke så vild med eksprestog, så jeg behøver ikke se den. Vil du virkelig ikke se min smukke komet? Jo, men jeg synes, du skulle. Det er virkelig et smukt syn. Jeg tror, Sørme får lov at kigge teleskopet. Jeg går derop. Også mig. Kan du se den? Jeg kan ikke se en døjt. Du skal sætte øjet helt hen til apparatet og lukke det andet øje. Sådan her? Ja, men lidt tættere på. Helt hen til. Sådan, ja. Jeg kan se den! Jeg kan se den! Er den tydelig? Jeg må den ikke. Nå, og hvad synes du så om kometen? Den brænder jo! Må jeg også se? Hvem er du? Hans ven. Vi er kommet for at høre noget om kometen. Fornuftige unge mennesker. Prøv bare. Du kan selvfølgelig ikke få den rigtige fornemmelse af dens hastighed. Kigger den snyder lidt. Nå, men det er skam fint nok. Hvad sker der, hvis den rammer jorden? Hvad der sker? Ja, hvad sker? Vi vil meget gerne vide det. Jeg ved det ikke. Ved de det ikke? Det er slet ikke mit felt. Jeg er jo astronom, ikke antropolog eller geograf, eller hvad man nu kan være. Men ved de heller ikke, hvor den ryger ned? Wow, mand! Jo, den ryger ned lige her i nærheden, så vi virkelig kan observere den helt perfekt. Er det ikke bare fantastisk? Og hvornår sker det? Ifølge mine kalkulationer den 7. august kl. 20.42, men det kan muligvis ske 4 sekunder senere. Så der er kun 3 dage endnu, før den rammer jorden. 3 dage? Hey, pas nu på, Sniff! Vi har kun 3 dage til at nå tilbage til Mumidalen! Hjælp mig! Klap nu, Isnif. Slip du bare! Jeg tror vist hellere, vi må binde os sammen. Jeg må altså finde hende. Jeg glemte, vi var bundet sammen. Hvor skal du hen, Mumi? Jeg skal ud og finde snorkfrøkenen. Hvad for en snorkfrøken? En den tåbelige tøs, der har tabt sin ankelring. Hun ved ikke, jeg har fundet den, så hun leder sikkert stadig efter den. Kan du ikke lige hjælpe mig her, Sniff? Jeg kan ikke få den her knude bundet op. Hvad? Hjælp! Hør hendes smukke røst. Hjælp! Jeg tror, det er et spøgelse. Hjælp! Snorkfrøken! Hjælp!
Det er snorkfrygten, der råber om hjælp. Nej, stop, stop, hjælp, hjælp, au. Au, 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 det går over, det går over hurtigt. Hjælp. Det kommer derovre. Nej, nej, jeg kan ikke følge det. Det er så værd. Nej, men gå, men gå, men gå. Så hjælp mig, Bo. Vi kommer nu. Skal jeg også midt over? Og glem ikke mig, Mumrik. I to venter her. Vent på mig, Mumi. Yep. Vågn op, Slif. Der sker noget sjovt. Nej. Hold ud, snorkfrøken. Jeg kommer nu og redder dig. Nej, nej. Hun er derinde. Hva? Den der dumme plante prøver at æde min søster. Ikke så længe jeg er her. Mumi. Bare hold fast i mig, snorkfrøken. Jeg skal nok få dig fri. Bare rolig. Det er en angostura. En hvad for en? En stor insektædende plante. Kan du så slippe min søster? Hun er ikke noget insekt. Ellers skal jeg vise dig din dumme papplante. Det må være en meget sulten angostura. Kom, jeg har en god idé. Hey, din gamle, forslugne, grimme møllebunke. Skal jeg rense dine forlorene tænder, eller hvad? Den æder os! Er det det her, du kalder for en god idé? Vi gør den så gal, at den napper ud efter os i stedet for. Nu er det din tur til at fornærme den. Slambart! Din slubbert! Din grimme, dumme slyngel! Bare klem på! Dumme stangopura! Nej, angostura! Din usle klump ukrudt! Din visne vatklump! Din pjaltede potteplante. Du kunne ikke engang gøre en flue for træet. Din slatne slapper, slyngel, chakal. Du kan ikke fange mig. Du kan ikke fange mig. Heller ikke mig, din klovn. Na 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 na. Prøv at se, hvor sløv den er. Øv, bøv, øv, bøv, øv. Na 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 na. Kom, snorkfrøken. Skynd dig at løbe. Åh, mange tak. Au, den har min hale. Slip hende så, du. Au, min hale. Jeg lige må jeg komme til. Løb, snorkfrøken. Uhyret kommer! Du bliver her, Smith! My, lad mig være! Jeg skal vise dig din snuhals! Pas på, My! Grib, Mumi! Tak! Så! Den er godt nok skarp, den her! På den, Mumi! Det var flot, Mumi! Hvor er du modig, Mumi? Endelig er det overstået! Og hvis du så meget som kigger på snorkfrygten igen, så skal jeg sørge for, at du aldrig rejser dig mere! Tak, Mumi. Jeg har let efter den overalt. Og jeg har let efter dig overalt. Jeg er bare så glad. Hvad kigger du på? Din pandelok. Jeg skal hjem nu. Kunne I ikke tænke jer at tage med, hva'? Hvor bor du henne? I en meget smuk dal sammen med min mor og far. Min far har selv bygget huset, og jeg har lavet en gynge i haven. Til dig. En gynge? Hvor sødt. Hvorfor fortæller du hende ikke om grotten, Mumi? Måske senere. Det kan godt være, vi tager med. Men jeg har først to spørgsmål, som jeg vil have svar på. Det første er, kan vi nå derhen, inden kometen kommer? Og det andet er, hvis vi når derhen, hvor stor er så chancen for, at vi overlever? Vi skal overleve, for jeg har nemlig lige fundet en meget flot grotte. En grotte? Hvis vi går ind i den, overlever vi måske? Ja, selvfølgelig. Vi er i sikkerhed i vores grotte. Det er altså min grotte. Det var virkelig en god idé, du der fik, snorkfrøken.
Okay, så lad os da gå hen til den grotte. Det er min grotte! Min grotte! Åh, nej! Kompasnålen drejer bare rundt. Så sæt nyt batteri i. Det er fordi kometen kommer nærmere. Der skulle der være meget mere vand i den her flod. Du lægger da også mærke til alt. Vel ikke alt. Det har vi vel alle sammen lagt mærke til. Lagt mærke til, ja, måske, men... Hvad mener du? Det var kun snorkfrøgten, der sagde det. Jeg får kvalme. Kometen nærmer sig hurtigt nu. Jeg tror nu, det er bedst ikke at kigge på den. Hvor er du altså klog. Læg dig ned og hvil dig lidt. Du må være meget træt. Jeg tror, jeg lægger mig lidt. Gæb nogle pandekager til mig. Så tager jeg dem til morgenmad. Er du nu sikker på, at vi er på rette vej mod Mumidalen? Bare rolig. Jeg ved, hvor Nordstjernen er. Og så skal vi bare gå til venstre fra den. Så kommer vi ned til havet. Ja, og så skal vi mod syd. Jamen, så overlader jeg tryg navigationen til dig, Mumi. Jeg stoler fuldt ud på dig, Mumi. Min søster har brug for en, hun kan støtte sig til. Det er da klart med en bror som dig. Det er varmt, og jeg er sulten. Du har jo lige spist 10 pandekager. Men jeg fik ikke noget aftensmad i går. Det klarer du nok. Det ender med, at jeg dør af sult. Ej, hvad der er sket med havet? Det er jo blevet til ørken. Hvad så med de stakkels fisk? Åh, mit smukke, skønne hav. Nu kan jeg aldrig mere sejle eller svømme eller fiske. Kometen har jo taget alt vandet. Tag længere skridt. Bare tag det roligt og lad være med at tænke på, hvad du laver, Snif. Jeg er alt for højt op. Lad være med at kigge ned, så mister du bare balancen. Hvor var det hurtigt, du lærte at gå på stylter, snorkfrøken? Jeg er nem ved alt, når jeg ikke tænker på, hvad jeg laver. Haha, høj, hvor det går. Så skal der synes på. Se, et tungt skib. Det er måske et sørøverskib. Så er der måske en masse skatte indeni. Skatte? Jeg kan se noget, der glimter. Hvad i alverden kan det mon være? Altså, det kan måske være for farligt at gå for tæt på. Jeg klarer det! Altså, jeg går hen og kigger efter. Det er alt for farligt for dig, My. Høj, se lige der. Se, hvad jeg fandt. Det er en diamantbesat dolk. Hurra, hurra, jeg har fundet en dolk. Snif har fundet et eller andet. Det vil jeg altid gå med. Fint, så bliver jeg fri for altid at skulle beskytte dig, din klumme gøj. Jeg vil også finde en skat. Hov, der er fyldt med vand. Er der sket noget? Nej, vandet er dejligt koldt og frisk. Hvad er det, du laver? Og se lige et flot spejl, jeg har fundet. Se! Der er garanteret andet end det her spejl. Måske en guldskat eller noget. Der er ret mørkt hernede. Det er ikke godt at vide, hvad der kan gemme sig. Når der gemmer I jer. Ja, se lige, hvad jeg har fundet. Ej, sikke smuk spejl. Gider du hjælpe mig med at få snorkfrøken op, mormrik? Ræk mig din hånd, snorkfrøken. Skub så godt til, Mumi. Okay, jeg kan næsten nå ham, Mumi. Bare et lille skub til. Og der... Skynd dig, snorkfrøken. Jeg kan ikke. Den der væg er så glat. Kom nu. Stil dig op på mit hoved. Kom. Nu har jeg hende. Mange
Tusind tak, Mumrik. I har reddet mig igen. Nej! Tag fat her, Mumi! Kom! Så hjælp mig dog! Hvad sker der? Gå væk, lille my! Sæt den krabat! Ja, kom så, Mumi! Nu tager det dem begge to! Nej, hvad skal jeg dog gøre? Mumi, min kære søde Mumi! Slip da din blæktud, eller jeg bider armene af dig! Du hørte, hvad lille My sagde. Hvis du ikke slipper dem straks, så kaster jeg det her spejl efter dig! Du gudste, han gjorde, hvad jeg sagde! Ej, han blev bare blæt af dit spejl! Nu har vi chancen, Mumi! Det passer altså ikke, han blev rigtig bange for mig! Dit fjollehoved, se sig lige her! Du har ret, My! Lad os give ham en ordentlig omgang stråling! Det virkede! Prøv du! Det var vist ikke så godt. Sådan her. Sådan, lille My, den sad lige øjet. Hvad er det, I laver? Ja, sådan. Ja, det er fint. Ja, nu er det mere hjertet. Ja. Mon ikke det er kometen, der skaber de forfærdelige stormudbrud? Det ved da et vejr. Vi må hellere skynde os nu. Juppi! Nu er vi der næsten. Ja, så kan vi få pandekager. Vi er meget tæt på Mumidalen. Så er du måske svømmet lige her. Ja, men dengang var det noget mere blåt og klart. Alle folk flytter! Tænk, jeg anede slet ikke, der boede så mange folk her i Mumidalen. Se lige, hvor politimesteren okser afsted. Hvad laver I dog der? Skynd jer så komme afsted! Vi har været oppe i observatoriet, så vi ved alt om kometen. I kan bare spørge os, hvis der er noget, I vil vide. Spørg! Jeg ved, den kommer! Mere behøver jeg sandt ikke at vide! Der er ingen tid at spille. Skynd jer at komme afsted. Skynd jer så. Der er jo total panik. Der kan der overhovedet ikke være nogen folk tilbage i Mumidalen. Jo, Mumifar og Mumimor, de venter på, at jeg kommer tilbage. Med mindre de har glemt dig. Selvom du nok ikke er særlig nem at glemme. Hvad er det der? Stop! Du store himmel! Undskyld, fru Småkryb, men der er lige noget, jeg må spørge dem om. Nej, flyt dig! Hun kunne godt bruge et par bremser. Slog de dem? Er det slemt? Hvorfor stod du også midt på vejen? Undskyld, men der er altså noget, jeg må vide. Jeg er forfærdelig travlt. Alle er på flugt. Tak. Er der nogen tilbage i Mumidalen? Det er meget vigtigt, at jeg får det at vide. Der er da ikke nogen, der vil blive her, når alle stikker af. Slet ingen? Ikke en. Jeg er den sidste. Forsinket igen. Hvilken vej var det nu, jeg skulle? Nej. Nål bremser. Jeg kom lige i tanke om noget. Mumifar og Mumimor er stadig i deres hus hen i Mumidalen. Jeg vidste det! Hurra!
Jeg glemte det bare. Jeg er så glemsom. En dag glemmer jeg mig selv. Mange tak. Og undskyld, jeg er så glemsom. Lad os så skynde os hjem til mumihuset. Hallo der, undskyld mig. Kan vi hjælpe dig med noget? Ja, hvad er det, der foregår? Det er umuligt at få ro til at sortere sine frimærker i det her gale hus, og ingen vil sige mig, hvad der sker. Den vil ramme os i aften kl. 20.42, eller 4 sekunder over. Den vil ramme os? Hvad for en den? Men hvem end den der den er, kommer den højst ubelejligt med de årets store sortering? Ved du slet ikke, der er en komet på vej mod jorden? En komet? Mener du den der tingest? Ja, og den er lige på vej mod os med en vanvittig fart. Du milde makron! Hvad må i alverden, der nu vil ske med mine frimærker? De brætter selvfølgelig. Nu kommer tornadoerne. Læg jer ned, ellers blæser I væk. Vores hus ligger på den anden side af skoven. Vi kan ikke nå derhen nu. Det er min fødselsdag i dag. De bliver bekymrede. Hvad skal jeg gøre med min frimærkesamling? Jeg kunne grave den ned, men så bliver den bare et af billigere regnorme. Vi sagde jo, du skulle ikke stille. Tornadoen tager dine frimærker, Torsk. Du må mig ikke. Kunne vi ikke udnytte stormen, hva'? Jo, den blæser i år mod Mumidalen. Hvis vi nu havde en slags luftballon eller noget, så kunne vi være der på ingen tid. Nu ved jeg det. Mit telt. Dit telt? Hvor skal vi hen, og hvad med mine stakkels frimærker? Vi skal hen i Mumis grotte. Der er dine frimærker i sikkerhed. Hvor ligger ham der Mumis grotte hen? Min grotte ligger ved stranden! Men stranden ligger altså den anden vej. Vi skal først hen og hente mine forældre. De venter på mig. Det er nemlig min fødselsdag i dag. Tillykke! Men pas nu på. Tænk på mine frimærker. Hold godt fast alle sammen. Skyld, hvis mine frimærker blæser væk. Og det er din egen skyld, du falder af, hvis du ikke holder fast med begge hænder, Emul. Jeg bliver da nødt til at holde fast på mine frimærker med den ene hånd. Nej, jeg tabte mine frimærker. Mine frimærker. Mine frimærker. Det ser vist lidt sort ud nu, var Mumrik? Det var tæt på. Tag det roligt, Hemul. Vi ryger samme vej som dine frimærker. Vi skal nok finde dem. Nej, mine skønne frimærker er tabt for evigt. Vi ovner over skyerne. Se lige solen. Det er ikke solen. Det er kometen. Hvor er så solen? Over til højre. Det er da noget bleg i forhold til kometen, hva'? Den er på vej ned. Nu er stormen vist ved at lægge sig. Det var på tide. Hvad mon der er sket med Mumi og Hemulen? Bare de ikke er kommet noget til. De er nok landet for længst. Det håber jeg. Mumi! Hallo! Juhu! Det var godt, de klarede den. Men vi er bare så langt fra dem. Nu skal jeg fange dem. Hvordan? Du har et reb, ikke? Whoops! Hjælp, lille my! Fortæl mig, hvad der sker. Jeg tør ikke åbne mine øjne. Hun er her ikke. Er hun her ikke? Nej! Ej, Mumi! Godt at se dig, lille my. Lad være med at svinge så meget. Jeg bliver svimmel. Det er snart overstået, Hemul. Vi er der lige straks. Tag det bare roligt.
De skulle have været hjemme nu, mumimor. Rolig kære, de kommer nok snart. Herr Bisamrotte. Dommedag, dommedag. Tag en småkage, mens de venter på den kære, Bisamrotte. Småkager i så alvorlig en stund? Måske en enkelt. Jeg skulle ikke have ladet den tage afsted. Åh, det er ikke nemt at være far. Dommedag er uundgåelig. De skal nok komme. Det er Mummis fødselsdag i dag. Ja, det ser ud som om, de er her allerede. Hvad? Ja, jeg så, der søn løber over broen lige før. Min mumi? Ja, sammen med nogen, jeg ikke kendte. Min lille mumi. Hej, alle sammen! Hej! Vi har været oppe i observatoriet, og kometen kommer i aften kl. 20.42. Vi må gå i dækning i grotten alle sammen. Det må have været en hård tur. I trænger vist til lidt at spise. Det var en forfærdelig tur. Det ved du da ikke. Du lukkede øjnene. Forfærdelige ting virker meget mere forfærdelige, når man har øjnene lukket, når... Velkommen hjem. Det var dejligt at se jer. Hvem er det, jeg med? Det her er snorkfrøkenen. Jeg redde hende fra en snorkædende angostura. Og det her, det er snorken, hendes bror. Og det her, det er Mumrik, en meget klog mand. Og det her er Hemulen. Han er frimærkesamler. Det skulle vist være en dejlig hobby. For mig er det ikke nogen hobby. Det er mit arbejde. Men det ser ud, som om jeg har mistet mit arbejde. Jamen, så kan det være, at de er interesseret i at se noget, vi har fundet. Kan du ikke vise ham det album, Blæsten bragte med sig, min kære? Album? Et album, der kom med Blæsten? Ja, herr Hemul. Jeg fandt sågar et frimærke i den dag, jeg havde sat til hævning på verandaen. Hvor er det album? Frimærken er ødelagt, ikke? Nej, det tror jeg ikke. Jeg hængte dem til tørre lige derhen. Mine frimærker. Jeg er hos jer små venner. Jeg tror, de er her alle sammen. Ja, og den, ja. Hvor er han heldig, hva? Ja, han er noget heldigere, end han fortjener den pivefransk. Vi må hellere snart til at komme ned i den grotte. Du mener min grotte? I må beslutte, hvilke ting, der skal med, og så vil jeg gerne have en tegning af grotten, så jeg kan udarbejde en ordentlig evakueringsplan. Undskyld, mumifar, men han elsker at organisere ting. Det er helt i orden. Men så kunne du måske tænke dig at lede denne her evakuationsnok. Nej. Jeg skal gøre mit bedste, mumifar. Okay, den er der vist nu. Jeg havde aldrig troet, at badekar kunne være så tungt. Jamen, det er da helt forfærdeligt, som I maser, kære børn. Her kommer lysekronen! Vær forsigtig, My. Den har tilhørt min bedstemor. Ja, der er plader. Den bliver jo ødelagt alligevel. Så skal du altså ikke med ned i kroppen? Aldrig i livet. Filosofer er langt hæver over banale ting som kometer. Pas på! De må hellere flytte dem! Tager du alle de flotte muslingeskaller med, mumimor? Ja, der husker også alle roserne. Kun de små buske, snorkfrøken. Men nogle af de store er så smukke. Desværre, mumimor, men vi må begrænse os. Ja, der er mange sysler og gøremål for de enfoldige. Jeg tror, jeg lægger mig i hængekøjen og læser lidt om begrebet angst. Fint. Hængekøjen står ikke på min liste. Hemul, kunne du ikke godt give en hånd med? Jo, jeg er i fuld gang. Jeg er ved at flytte mine frimærker ind i deres album. Kometen er kommet! Det er ikke allerede, det kan ikke passe. Astronomerne sagde klokken 20.42 eller 4 sekunder over, og videnskabsmanden tager aldrig fejl. Næh, men måske går kometer. Tænk, hvis vi nu ikke kan nå ned i grotten. Ja, så er vi kaput. Der er kun 2 timer, til den kommer.
Sniff, er du der, Sniff? Ja, hvad ved du? Vide, hvor du er. Hvor er himlen mærkelig? Kometen er også tæt på nu. Sniff, Sniff, er du der? Ja, ja, lad nu være med at drille. Jeg tror bare, My er lidt bekymret for fødselsdagskagen. Hvorfor? Jeg går jo her med den, ikke? Jo, Sniff, men det er måske det, der bekymrer hende. Stoler hun ikke på mig? Det var den værste. Jeg har lige spist middag. Jeg kunne da ikke få en bid til ned. I hvert fald ikke en stor bid. Høj, se en lille killing. Nå, hej, lille kisser. Kis, kis, miau, kom her. Sniff har dejligste kage til dig. Går du ikke med Sniff hen i hans grotte? Her er et dejligt stykke. Kis, kis, kom og smag. Hvor er Sniff? Maden skal ind i grotten til venstre, og alt køkkenudstyret skal vi have lige ind her til højre. Hvad i alverden laver Sniff? Hvorfor kommer han ikke og hjælper til? Bare rolig. Jeg har kagen, så han kommer snart. Et badekar? Hvad i himlens navn laver det her? Det står der ikke opført på min liste. Vi mumitrolle elsker at bade. Vi kunne jo have nogle ting i det. Nej, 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 nej. Grotten er allerede spækket med ting. Der kan ikke klemmes mere ind. Ej, hvor ærgerligt. Ah, selvfølgelig. Det passer perfekt. Jeg tror, at badekarret lige præcis kan dække for hullet oven på grotten. Nej, hvor fint. 35 minutter tilbage. Hvor må Sniff være henne? Jamen, herr Bisamrotte, kommer de også? Ah, det glæder mig. Man kan jo ikke tænke i den varme. Selvfølgelig ikke, herr Bisamrotte. Sæt de dem ned og slap af. Filosofer slapper ikke af. Nå, men så sæt du dig bare derovre i det mørkeste hjørne og filosoferer lidt over verdens undergang, din gamle surmuler. Hvad med at lave lidt te nu, hvor herr Bisamrotte er kommet? God idé. Så kan Mummi også få sin kage. Ja, han glæder sig nok. Jeg henter noget vand. Jeg går med. Fint, kære børn. Lille My, hvor gjorde du af den? Hvad for din? Fødselsdagskagen. Den står på bordet. På bordet? Herr Hemul, stod der en kage på det her bord? En kage? Nå, ja, jo. Ja? Den står her ikke mere. Jeg blev nødt til at flytte den, så der kunne blive plads til mine frimærker. Øjeblik. 2 sekunder. Hvor var det nu, jeg satte den? Hvor var det nu, jeg synes, det var... Det var da underligt. Det kunne ikke tilfældigvis være, at du havde flyttet den ned i din mave, vel? Frimærkesamler har sjældent tid til at spise, lille ven. Jeg mener, jeg tog den her, og så satte jeg den vist her på gulvet et sted. Herr Bisamrotte, de har vel ikke set en kage nogen steder? Jeg interesserer mig ikke for, hvad jeg ser, kun for, hvad jeg tænker. Så må de undskylde. Kan I ikke hjælpe mig med at lede? Den er fyldt med flødeskum, og der står Mummi på den. Gider du ikke lige rejse dig, Filofobsen? Stille! Du ødelægger mine tanker. Og du ødelægger vores kage, gør du? Baba! Det er vores kage! Den er hård på over det hele. Du bad mig jo selv om at sætte mig hen i hjørnet, så jeg frelægger mig alt ansvar for den misære. Skvadderplager! Spørgsmålet er, om vi vil spise kagen med hård på eller ej. Det vigtigste er ikke, om man kan spise kagen eller ej. Det vigtigste er, hvilken tåbe det var, der satte den i det hjørne. Hvad griner I dog af? Det er ikke sjovt. Hvad sker der? Nu kommer den. Endelig kommer min skønne komet. Åh!
Skynd jer i dækning alle sammen. Jeg vil finde Sniff. Vi kan da ikke bare lade ham blive herude helt alene. Det er der ikke tid til. Lad være at gå, Mummi. Jeg er sikker på, at han er faret vild. Mummi! Jeg skynder mig. Sig mig, har du et ur, Mummifar? Ja, men... Så lån mig det. Jeg løber med Mummi. Sniff! Hallo, Sniff! Vi har kun 10 minutter. Hvis vi ikke har fundet ham inden 5, løber vi tilbage. Hallo, Sniff! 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 Sniff, hvor er du? Skynd dig herover, Mummi. Jeg har fundet ham. Jeg kommer nu. Jeg kommer. Mummi! Jeg er her, Mummi! Oh. Klarer du den, Sniff? Ja, ja. Oh, I kom efter mig. Jeg er så rørt. Så rørt. Hvad er der sket? Han siger, hans ben er helt lammede. Hvad? Jeg har det fint, men mine ben vil ikke bære mig. Jamen, har du slået dem? Nej, slet ikke. De er bare så bange, at de ikke vil røre sig. Åh, de kommer nu. Et minut tilbage. Min dejlige grotte. Skynd jer, I to. Vi er der straks. Du kommer lige til tiden, Sniff. Skynd jer ind, alle sammen. Vil I ikke hilse på min nye ven? Jeg har kaldt ham Mjausen. Sikke en sød lille killing. Jeg gav ham stykker af Mummis fødselsdagskage. Høj, hvad er der dog sket med kagen? Hvis badekarret revner, ser det sort ud for os. Ja, så kan vi godt vinke farvel til de lange, varme søndagsbade. Den ramte os, hvis ikke. Så er vi alle sammen reddet. Hvordan må Mummidalen se ud nu? Lad os finde ud af det. Nej, vi venter til i morgen. Der er helt mørkt derude nu, og man ved aldrig, hvilke farer, der kan lure. Mumrik! Hvad er det for en rumlende lyd? Det er havet, der kommer igen. Hvad? Hvad er det, der kommer igen, Mumrik? Se der, Mummi. Havet. Havet. Havet kommer igen. Ja, vores dejlige, elskede hav. Havet. Det kommer igen! Se, hvor rask det ruller!
Havet! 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 Havet er kommet tilbage! Kom så! Hurtigere, hurtigere! Havet er kommet tilbage! Juppi! Hurra! Mjausen! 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 Alting endte godt til slut, og rummets trussel, den blev brudt. Ja, den var ved at være gal for vor kære Mumidal. Men kometen røg forbi, ja, helt forbi. For sammenhold har vi nu set. Se lige havet, Mish. Skræmme selv en slem komet. Og alting er igen som før. Og alle er i godt humør. Det store hav blev født på ny. Og der blev råbt i vildens sky. Her er perlen, som jeg har gemt til dig, min dreng. Kan du huske, jeg sagde, at du nok fandt en at give den til? Og havets brise, den er svag. Snorkrøkken, den er til dig. Sikke en smuk perlemumi. Jeg fandt den i havet, og så har mumimor gemt den for mig, så jeg kunne give den til dig. Mange tak, søde mumi. Mjause, mjause. Mjause, mjause, mjause.